Vi skal prøve at se på den her opgave fra eksamen i 2010, der handler om en massespektrograf, og vi får lidt information om den først. Massespektrografen består af to metalliske halvcylindre med en fælles akse og en lille afstand mellem cylindrene. Og det er så det, vi har prøvet at skitsere herover. Det er sådan, at man forestiller sig, at man har en cylinder, eller en halvcylinder, der ligger et stykke herud. Og så ved siden af den, så er der en lidt større cylinder, som så også ligger her. Og så får vi kan se igennem, så laver den lige stiblet. Og så forestiller man sig, at ionerne de kommer ind her et eller andet sted i midten, og så vil dreje rundt på grund af et elektrisk felt, der ligger mellem de to halvcylinder. Og når vi har den her geometri, så kender vi noget til, hvordan det elektriske felt vil opføre sig som funktion af afstanden fra det inderste felt ud. Det kan vi regne ved hjælp af Gauss' lov. Men lad os lige prøve at komme lidt videre med, hvad vi egentlig får at vide i opgaven. Inden man sender ionerne ind i massespektrografen, så sørger man for, at de alle sammen har den samme hastighed. Ved at man har sendt dem igennem et hastighedsfilter, og så sender man dem ind hernede, og så skal de så løbe igennem eller imellem de her to plader for at komme ud i den anden ende. Og ideen er, at de kun kommer ud herude igennem det lille hul herover, hvis de har det rigtige forhold mellem masse og ladning. Det vil sige, at de bliver afbøjet nok til, at de kommer rundt, og hvis de havde vejet for meget, jamen, så var de ikke blevet afbøjet nok, og så ville de ramme herude. Hvis de var for lidt, så ville de ramme herinde. Så det er kun de udvalgte få ioner, der kommer igennem her. Så får vi lidt mere at vide omkring de to cylinder. Den ene har en radius på 0,89 meter, og den anden har en radius på 0,91 meter. Og så får vi at vide, hvor de her smalle spalter er placeret. De er placeret sådan, at radius for den her er på 0,9 0 meter, fordi de står midt mellem de to cylinder. Og så får jeg også at vide, at der er en fælles hastighed for alle ioner, når de kommer ind på den her størrelse. Og så skal vi så prøve at finde ud af nogle information omkring det her. Men lad os lige prøve at se på opgaverne en af gangen. Hvis vi tager den første og hiver ned, så har vi den her. Så det første vi får at vide, det er, at man justerer spændingen over de to plader, eller to cylindre. En enkelt plade positiv N14-ion passerer igennem cirklen med en radius på 90 cm. Hvad er størrelsen af det elektriske felt? Og til den her opgave, der er det centralt at se, at den bevægelse, som ionen laver, det er en cirkelbevægelse. Jeg skal lige have ændret lidt herover. At det er en cirkelbevægelse. Og når vi lige så snart vi har noget, der bevæger sig som en cirkel, så har vi følgende sammenhæng mellem hastigheden, så noget bevæger sig med radius i bevægelsen, og så vinkelhastigheden, det kommer rundt med. Med at hastigheden er givet med produktet af radius og vinkelhastigheden. Tilsvarende har vi et udtryk for accelerationen, der ser ud på næsten på samme måde, bortset fra at vinkelhastigheden er i anden. Og det vi så er interesseret i, det er, at vi skal have en partikel, der kommer ind her, og så laver en cirkelbevægelse med en radius på 0,90 meter. Det er den ene del af vores bevægelse, og vi ved, at hastigheden, den kommer ind med. Den fik vi også givet op i opgaven. Det var den her 556.833 meter per sekund. Så ud fra de her to ting, så kan vi finde ud af, hvad er
vinkelhastigheden. Omega, den kan vi så isolere op i den første formel, vi har for cirkelbevægelse, som siger, at den kan vi så omskrive til, at omega det er lige med v delt med r, altså vi skal bare indsætte de her værdier. Og så vil vi så få en vinkelhastighed ud. Jeg vil lige beregne den størrelse her. Men når vi så kender vinkelhastigheden, så kan jeg bruge den anden formel hernede for at finde ud af, hvor stor accelerationen. Og det er så den næste stump af information, vi skal bruge. A. Den er så givet ved r gange omega i anden. Vi har lige før fundet ud af, at omega var givet ved den her v over r, så vi kunne egentlig også regne ud på den her måde. Og hvis vi ser lidt på tallene, så v kommer til at stå i anden, og så delt med r. Sådan her. Og så er det ellers bare at indsætte ja, de samme værdier som før. Lige sørge for at få den her i omme foroven i anden. Og så har jeg et udtryk for, hvor stor en acceleration er partiklen udsat for. Og så skal vi have regnet accelerationen om til en kraft, den skal udsættes for. For at få den her acceleration. Så hvilken kraft giver denne acceleration? Til det formål, der skal vi have fat i Newtons anden lov, der siger, at kraft er lig med masse gange acceleration. Og vi skal have fat i massen af partiklen, og så skal vi have fat i accelerationen. Men accelerationen havde vi lige bestemt heroppe. Så det er egentlig et spørgsmål om at finde ud af, jamen, hvad vejer sådan et N14? Da det er N14, så vil den have en vægt svarende til 14 dalton. Og så skal vi så bare have indsat den rigtige værdi af dalton, altså hvad en dalton vejer. Og så kan vi faktisk indsætte alle de værdier, vi kender herover, og så ender vi med at få et udtryk for kraften. Så langt så godt. Så har vi også så mangler vi at få styr på, hvilket E-felt giver denne kraft. Og for at få styr på den her del, så skal vi så tage fat i den her sammenhæng mellem kraften, en elektrisk ladet partikel bliver udsat for, der er givet ved Q gange det elektriske felt. Og hvis vi kender Q, så kan vi isolere E, og så kommer udtrykket sig til at se ud på den her måde med, at E er lig med F delt med Q. Og F havde vi et udtryk for heroppe, og så er det ellers bare at få sat det hele sammen. Og så må E være givet ved massen af partiklen gange den acceleration, den er udsat for, og så delt med Q. Så langt så godt. Så mangler vi egentlig bare at få indsat de rigtige værdier, og det vil være oplagt at gøre i Matica. Så det starter vi lige op.
starte med at finde ud af, hvad to værdier. Den ene det er ladning af en elektron. Og den anden det er, hvor meget. Og det er, hvor meget en dalton er i stedet for. Så det må jeg lige slået op. Det kan man selvfølgelig have samlet i nogle erstatningsregler, inden man går i gang med opgaven, men nu kommer det lige her. Sådan der, dalton. Og så til den her værdi og den elektriske ladning er sat til den her værdi. Og det var måske lige overkanten af, hvor mange decimaler jeg ville have med. Det der, og så gange 10. Sådan der. Så har jeg de værdier, jeg skal bruge. Og så mangler jeg egentlig bare at få indsat de værdier, jeg kender fra opgaven. Det kan jeg lige så godt gøre op i erstatningsreglen med det samme. Så jeg siger V. Det var den her 5, 5, 6. 3, 3. Og så havde vi en radius på bevægelsen på 0,9 meter. Og så tror jeg egentlig, vi er ved at være igennem med de ting, vi skal bruge. Nej, vi havde også massen af partiklen. Den var givet ved 14 dalton. Og så havde vi, at ladningen, den var givet ved 1. eller en elementar ladning. Og så har vi alt det, vi skal bruge. Så er det mere et spørgsmål om lige at få sat det sammen. For vi havde, at accelerationen, den var lige med, det var V i anden, delt med R. Vi kan lige prøve at scrolle op til den del. Vi starter lige med omega, og så har vi accelerationen, der er tæt relateret til, og så skal jeg lige have sat de her værdier ind. Og sådan der. Så den første. Nu lige med at holde styr på tingene. Vi gør det også lige en tand større her. Det første vi når frem til, det er, at vinkelhastigheden, den bliver den her 618,703 sekund i minus første. Og accelerationen, den er udsat for, det er 3,445 gange 10 i 11 meter per sekund i anden. Så det var de to første mellemregninger, vi skulle have fat i. Så derefter så kan vi prøve at regne kraften ud. Det hopper jeg lige over, og så går jeg direkte hen til, hvordan vi finder E-feltet. Som er givet ved massen gange accelerationen, og så delt med ladningen. Og så skal jeg lige have sat de her rigtige værdier ind. Og jeg gør lige sådan her, fordi så bliver den ved med at bruge erstatningsreglerne, så lang tid den nu kan blive ved med det. Og det giver mig så et elektrisk felt af den her størrelse 4,9. Og så enheden for det elektriske felt, det er volt per meter. Så nu har vi fundet ud af, at det elektriske felt har en styrke på cirka 50.000 volt per meter. Det var så den første opgave.
Næste spørgsmål, det bliver så, hvad bliver det, hvad er potentialforskellen mellem de to cylinder? Hov, jeg glemte lige at få den med ned. Og den viser jo, hvordan man kan regne på to forskellige måder. Så hvad er potentialforskellen? Det er sådan, at hvis man, jeg lige har tegnet de to plader op her, vi ved, at der er en bestemt afstand mellem de to. Den er på 2 cm, altså 0,02 meter. Og vi ved, at det elektriske felt herinde er rettet i den her retning, fordi den positivt ladede ion bliver trukket indad, og så må kraften og feltet dermed også være rettet i den retning. Og vi har, at det størrelsen af det elektriske felt, det var den her næsten 50.000 volt per meter. Og så den letteste måde at egentlig finde potentialforskellen mellem de her to plader, det er at sige, okay, det elektriske felt, det er nok konstant i hele det her område. Altså kører vi lidt ud, jamen så har den stadigvæk samme værdi, som den har, hvis vi går lidt ind. Og det vil så sige, at vi kan sige, at U er cirka lige med størrelsen af det elektriske felt gange den her afstand, delta R, som vi kan kalde afstand mellem de to. Og sætter vi tallene ind, så har vi 5 gange 10 i 1, 2, 3, 4 i 4 volt per meter, og så gange den her 0,02 meter. Ganger vi de to ting sammen, så ender vi med at have 2 gange 5, det er 10 i anden, så det bliver så 1000 volt. Og det vil være et okay svar til opgaven. Den er ikke helt præcis, men den er ganske tæt på. Den anden måde, man kan gøre det på, som er lidt mere, eller som er eksakt, det her, det er en approximation. Så skal vi til at se på, hvordan det elektriske felt ændrer styrke, når vi går ud. Den sammenhæng, man kan finde, det ved hjælp af Gauss' lov, er, at det elektriske felt, det er proportional med 1 over R, hvor R så er afstanden fra den inderste ud til den yderste, eller hvor R er radius til den inderste, og så til det punkt, vi er ved. Og vi ved, at E så er, eller vi kan finde den her konstant, der skal til, fordi vi ved, at E-feltet er den her 4,5 volt per meter ved R lige med 0,9 meter. Det vil sige, at vi kan finde konstanten, vi kan bare kalde den K, ved at sige E gange R, og så får vi en værdi. Og grunden til, at jeg kan sige, at jeg kan gøre det, er, at jeg har et E, må være lige med en eller anden konstant, gange med 1 over R. Så langt, så godt. Så hvis jeg tager R gange herover, så får jeg værdien af konstanten. Og det næste, jeg så skal gøre, det er så at lave et integral, fordi så skal jeg finde ud af, hvor meget stiger potentialet, når jeg bevæger mig et lille stykke. Det betyder, at jeg skal køre fra den indre ring ud til den ydre.
den her. Og så har jeg den her konstant. Jeg skal have gange på. Og så har jeg 1 over r. Det er. Og det bliver så det udtryk, man skal tage fat i. Vi har så fundet ud af, hvad k er. Så er det egentlig bare et spørgsmål om at indsætte alle de her værdier. Så vi har størrelsen af det elektriske felt gange de her 0,9 og så gange, og så når vi løser det her integral, så får vi at stamfunktionen, det bliver den naturlige logaritme til r, hvor vi så skal indsætte r lige med 0,91 og r lige med 0,89. Og så er det ellers bare at få fyldt alle værdierne sammen. Og så har vi ln til 0,91 minus logaritmen til 0,89. Og så får vi så den rigtige potentialforskel mellem de to. Den kan vi så også lige prøve at tage her. Så konstanten, den var givet ved den her det elektriske felt gange med r. Så den værdi har jeg her. Og så kan jeg så sige integrate konstanten og så 1 delt med r. Eller hvor jeg integrerer med hensyn til r fra 0,89 til 0,91. Og så må jeg få værdien. Godt. Og så kan man se, at potentialforskellen bliver fundet til at være 9.900 eller 999,93. Så vi var meget tæt på den rigtige værdi. 991,931 volt. Og det er så den eksakte måde at gøre det på. Men vi rammer stort set den samme værdi, så approximationen var faktisk rigtig god. Og så skal vi lige prøve at se, om vi kan få styr på den sidste opgave her. For at kunne regne den her, så eller det vi havde fundet ud af nu, det var den her N14. Den havde et spændingsfald på de her 999,931 volt. Og så vil vi gerne finde ud af, jamen, hvor stor en spændingsforskel skal der være på de andre. Og det er sådan, at den kraft, partiklerne skal påvirkes med, skal være proportional med deres masse. Det har vi fra Newtons anden lov. Og vi ønsker, at de alle sammen har den samme acceleration. Så hvis massen bliver halveret, så bliver jeg også nødt til at halvere kraften. Og da kraften er bestemt ud fra størrelsen af det elektriske felt, så bliver vi nødt til at justere ned for det elektriske felt. Og så justerer vi ned for det elektriske felt, så bliver potentialforskellen mellem de to halvcirkler det større. Så vi kan egentlig sige for protonen vi sender igennem, så vil U være givet ved den her størrelse baseret på det vi havde regnet ud for nitrogen. Og så skal vi så tage højde for at det er en anden masse der er her,
den har en vægt på 1 dalton. Mens den ion, vi havde regnet på, havde en vægt på 14 dalton. Og det giver så en eller anden spændingsforskel. Tilsvarende så har vi med C12. Og så er det så bare 12 dalton. Og 14 dalton. Og sådan kan vi køre videre. Og det kan vi selvfølgelig også lige køre ind i Mathematica og se, hvordan det er. Så nu har vi potentialet fra N14. Så nu kommer der lige en liste af erstatningsregler, fordi så slipper jeg for at skrive det flere gange. I det første tilfælde, der havde vi hydrogen. Jeg skal lige have flyttet den her ned. Jeg skal egentlig bare have alle de her masser rigtigt. Først var det 1, så havde vi 12. Og det var over 14. Så får jeg værdierne ud her. Og så bør jeg måske lige afrunde dem. Nej, det kan jeg gøre i hånden. Fordi så finder vi følgende, at potentialforskellen for hydrogen, det skal så være 71 volt, hvis jeg afrunder. Så smider vi det her væk. For kulstof 12, så er det så 857 volt. For kulstof 13 var det lige lidt mere, 929 volt. For ilt 16, så er vi oppe på 1143 volt. Og for den sidste, så er vi så oppe på 1214 volt. Og det var den sidste opgave.